Smukt. Jamen, velkommen til Pep Talk podcasten. I dag, Ida, har vi jo to fornemme gæster, må man sige. Og det er jo noget af et hold, vi har legnet op her til at starte med. Og den første er ikke mindre end OL-guldvinder tilbage i 2012 i Omnium. Velkommen til, Lasse Normann. Mange tak. Og vi har jo en mere, Ida. Ja, Camilla Pedersen. Triatlet. Du har godt nok også vundet lidt af hvert, må man sige. Der er måske også mange, der netop kender historien om, at du var så uheldig i 2013 til træning og kom ud for en ulykke og endte i koma, og så alligevel altså vandt VM i 2014. Altså jeg får sådan helt kuldegysninger. Jeg synes, det er helt vildt. Det er en, hold op, en inspirerende historie i hvert fald. Hvis nu du skulle vælge et highlight for din karriere, hvad vil du så nævne? Jeg tror bare, det var at kunne komme tilbage til den sport, jeg elskede. Jeg var stadigvæk meget ny, da ulykken skete, men bare det at have muligheden at kunne kæmpe sig tilbage og kunne gøre det, man har en passion for og virkelig elskede, og de der udfordringer, det er nok det største highlight for mig. Det er ikke engang, kan man sige, som sådan, jo selvfølgelig er det fedt at vinde VM, men bare det at kunne stå på startlinjen igen, det var faktisk den største. Ja, det er også helt sindssygt. Ja, det er to maskiner, vi har med at gøre i dag, Ida. Det er bare imponerende. Lasse, hvis du skal vælge, måske er det et dumt spørgsmål, men hvad er dit personlige highlight indtil videre? Der er ikke nogen tvivl om, at det må være OL i London. Det var en kæmpe stor oplevelse, og det har nok defineret resten af min karriere. Ja, London. Men sidenhen er der en masse andre. Specielt VM tidligere år har været et kæmpe highlight for mig, hvor vi med både holdløbet og parløbet vandt to VM-guldmedaljer. Det for mig står det rigtig klart, fordi det var en holdpræstation. Ja, så et verdensrekord også, ikke? Som jo. Imponerende. Det er to maskiner, Ida, vi har med at gøre i dag, kan du godt høre. Ja, hold da op. Vi er stille og rolige maskiner. meget stille. Meget ned på jorden, maskiner. Ja, præcis. Jamen, vi har et emne i dag, Ida, som vi skal snakke om. Timing. Og det er jo, timing af en sportspræstation, var egentlig det, vi tænkte, vi gerne ville snakke med jer om, fordi I der om nogen må vide det her med, eller i hvert fald have sat jer meget ind i, hvordan man ligesom får timet sin præstation, så man bare altså, kan præstere på det helt rigtige tidspunkt. Man kan sige, Kasper og jeg, det går en holdsport, hvor vi nærmest skal præstere hver lørdag til kamp. Men jeres er jo lidt færre gange i løbet af en sæson, hvor I ligesom skal være toppende på det rigtige tidspunkt. Og det vi tænkte på, vi gerne ville snakke med om, det var egentlig, hvordan I får det til at ske. Altså, hvilke faktorer har I med, når I skal toppe på det rigtige tidspunkt? Ja, altså, hvem starter? Hugo, ja, enig. Fyrt den af. Du vil gerne starte. Jeg skal starte. Ja. Jamen altså, det er jo igen, man har selvfølgelig et stort mål hver år, måske to store mål, og så er der jo selvfølgelig nogle semimål undervejs. Jeg har det altid bedst med at køre en masse race i løbet af min træning, fordi i træning kan man altid måle, hvordan den går, men træning og race er bare aldrig helt det samme. For det kan gå rigtig godt i træning, men du skal stadigvæk ud og præstere det i et race. Så jeg har det altid bedst med at køre et par race, eller måske 5-6 stykker, inden jeg faktisk skal toppe rigtigt. Men mere for at teste af, og ikke noget mere nedtrappe til de her race. Så det bliver bare en del af min træning, faktisk. Men igen, som jeg siger, det er også det, Lasse han ved, altså et race er bare ikke det samme som træning. Så selvom du er i hård træning, så er det bare det der kick, man får ved at køre et race. Det er det der adrenalin. Det er det der med at skulle tage de rigtige beslutninger på de rigtige tidspunkter, fordi at det er bare nogle gange i sekund, der gør, om du bliver vinderen eller taberen. Så det er sindssygt meget med planlægning også. Så nogle gange, især inden for min sport i hvert fald, så er det meget, meget forskelligt, hvordan man trapper ned bedst. Altså, jeg er i hvert fald en person, jeg kan ikke trappe ret meget ned, fordi så bliver jeg faktisk for træt. Jo mere rolig træning jeg har, jo mere træt bliver jeg, og min krop også faktisk. Og så kan jeg ikke præstere, så jeg skal helst faktisk
træne hårdt indtil 3-4 dage før, at jeg virkelig skal ud og præstere bedst. Det er sådan det, jeg har lært hen af de år, jeg har kørt faktisk. Sejt. Og så er det selvfølgelig søvn og kosten og alt det der. Det er lidt alfa og omega faktisk, når man kommer til nedtrapningen. Der er jeg sådan lidt mere skarp med, at i ugerne op til, så siger jeg, okay, nu er der altså ingen slik, selvom jeg elsker slik og is, okay. Men så er det bare mere, nej, nu er det sgu de rigtige kalorier, jeg lige skal have ind her og sørge for at få min søvn også. Det er mindst det der højere prioritering faktisk i træningen og de sidste par uger op til, for man ved, at man har gjort alt det hårde arbejde. Respekt. Hvad med dig, Lasse? Jamen, jeg er meget enig i det med at køre nogle race op til konkurrence. Det har altid virket godt for mig, fordi man på en eller anden måde altid kan finde et ekstra niveau, så snart der er rygnummer på. Det er rigtig god træning, og løb er noget, man nærmest ikke kan træne sig til. Du kan ikke gå ud på egen hånd og simulere et cykelløb, eller uanset om det så er et landevejscykelløb, eller for mit vedkommende meget, når vi forbereder os til banecyklingen. Det er svært at få helt den samme intensitet, når man går ud og træner, som det er, når man kan køre nogle løb undervejs. Så jeg er meget enig i, at det er godt at have nogle løb, hvor man ligesom kan på en eller anden måde lidt bedre afveje sin form og nemmere vide, hvor man står henne. Men egentlig, hvis vi kommer til bare træning, så tror jeg, at jeg stoler rigtig meget på at min træner, han ved, hvad for en form jeg er i, og ved, hvad der skal til for at ramme den rigtige form på dagen. Så hvis jeg selv synes, at jeg er for dårlig form, så er han rigtig god til at minde mig om, at jeg er det rigtige sted på det her tidspunkt. Fedt. Så I kommunikerer rimelig meget med træner og så videre, kunne jeg nærmest fornemme. Ja, vi snakker nærmest, eller i hvert fald op mod vigtige konkurrencer, så snakker vi sammen hver dag. Ja. For eksempel i London, op imod London, synes jeg alt var en kamp. Jeg synes alt gik tungt, og selv et par dage inden konkurrence, synes jeg, at det hele var egentlig noget møg. Jeg synes, jeg var dårligt kørende, og han blev ved med at insistere på, at stort set ja, alle os på holdet, vi var, hvor vi skulle være, og vi egentlig bare skulle følge planen og gøre, hvad vi kunne, og ja, som man kunne se i konkurrencen, så var formen der. Ja. Så selv når jeg er i tvivl, så er han sikker. Ja, jeg kan huske der til det var så i Rio til OL, hvor at, vi begge to var der, at I var nærmest nede at spise, og så skulle I videre til den næste disciplin. Der var ret meget, I skulle se til i hvert fald, hvor vi bare vidste, okay, vi har en kamp senere i dag, og så spiser vi nogle måltider, og sådan, der var bare, det kørte bare, altså, det var vildt altså, at opleve det der med, at I var videre til næste disciplin, altså. Ja, cykling kræver meget både timing af hvornår vi spiser vores måltider, og hvornår vi starter vores opvarmning, og når vi er til konkurrence, så er alt timing. Når vi står op om morgenen, har vi en plan for, at vi spiser klokken 8:00 for eksempel, og så har vi en tidsplan, der bare løber nærmest indtil vi går i seng, hvor vi ved præcis, hvad tid vi skal noget. Om det så er klokken 15:00 skal du spise en lille snack for så senere at spise lidt mere mad, og konkurrencen starter klokken det, så opvarmningen starter 45 minutter inden. Vi ved nærmest på minuttet hele dagen præcis, hvad vi skal lave. Vi er privilegerede i det, kan du godt høre det? Der er banecykling rigtig meget med tanken. Ja, kan du høre, hvor privilegerede vi er i det? Vi skal bare kontrere, vi skal have en kamp om aftenen. Hvad med dig, Camilla? Planlægger du selv, eller har du også en træner, der ligesom sætter tingene i system? Jamen, så jeg havde jo faktisk landstræneren fra stort set, da jeg startede triathlon i 2010, og så ind til 2017. Og så fik jeg så en anden træner i 18 og 19. Og det var mere fordi, at han sagde, at nu er det tid til, at jeg skulle skifte træner. Og han synes, vi havde prøvet alt, hvad han havde at arbejde med. Og så foreslog han en træner, og ham træneren synes jeg bare, enten det var sådan en knæk eller bræk, når man havde ham som træner, enten så,
så at folk de sagde, at han var sindssyg, og han gav så meget træning til. Men min træner sagde, at han passede perfekt til mig, fordi jeg var sådan lidt en træningsnarkoman. Så ham skiftede jeg så til, at jeg havde indtil 2019, men så siden da har jeg så trænet mig selv. Og det er primært på grund af, at jeg kender mig selv så godt. Jeg kender mine udfordringer. Jeg har nogle, lige stadigvæk en udfordring siden 2013. Og det var derfor, jeg beholdt mig med min gamle træner, for han kendte mig inden ulykken, og han kendte mig efter ulykken, og han vidste, hvad jeg arbejdede med. Og det har været lidt svært for nogen siden, så jeg havde egentlig haft det rigtig godt med at træne mig selv. Så det er selvfølgelig lidt træls for mig her, at 2020, der lige pludselig væltede lidt af pinden, og der ikke rigtig var nogen store race for os. Der ville jeg godt nok ønske, at man var fodboldspiller eller håndboldspiller eller lidt større liga end triathlon cykelrytter, hvor man kunne få lov til at køre nogle race, fordi alt vores blev aflyst. Så man kunne heller ikke rigtig vise, at man faktisk har fået rigtig meget ud af at træne sig selv og lidt af med at lytte til sig selv, hvor vigtigt det også er. Så jeg har også sådan lidt en plan. Jeg følger selvfølgelig lidt det fra min gamle træner. Også med 3 timer inden jeg skal køre et race, der skal jeg være over og spise morgenmad, og så er det bare ikke noget med resten af dagen. Og det er jo så alligevel 9 timer, vi er i gang, ikke? Hvor vi så bare får energi. Men det er jo også en af nøglepunkterne for os, når vi kører sådan Ironman. Det er ikke kun svøm, cykel og løb. Det er for at rigtig energi, for at nok energi, for at væske. Det er sådan lidt fjerde disciplin faktisk, for at man kan gennemføre på top. Så det er selvfølgelig det er det, der synes er fedt ved vores sport, at det er en konkurrence, den er godt nok lang, sådan 9 timer, men det er bare så mange små ting, der skal være 100% styr på. Ligger du for hårdt ud på cykel, træder du 10 watt for meget den første time, så kan du godt regne med, så går du rigtig koldt på løb senere. Løber du lige lidt hurtigere, end du ved, du kan i starten, for selvom du bare er mega frisk, jamen, så betaler du prisen efter 30 km. Så det er meget tålmodighed, og altså og så er det bare, ja, jeg synes bare, det er pisse fedt, altså, fordi det er en kæmpe udfordring. Det der vil jeg faktisk gerne lige holde fast i, du siger det, Camilla, fordi i forhold til motivation, hvordan holder I motivationen oppe? Fordi jeg tænker, I har jo cykling til fælles, og når I ligger ude på de landeveje alene, at gå ud fra, I træner ret tit også alene, altså hvordan holder I motivationen oppe? Jamen, jeg synes jo bare, at det er fedt. For det første, jeg elsker at træne. Det er jo selvfølgelig et kæmpe plus, når man træner så meget. Men så synes jeg også bare, at jeg tager det hver dag som en udfordring. Hver dag som det der med at lære mig selv bedre at kende. Jamen, hvad nu, hvis jeg prøver at gøre det her i stedet for det her? I stedet for, at man altid kører i samme rille. Fordi det har jeg også altid tænkt på. Det bliver man bare ikke bedre af. Man skal prøve noget nyt. Kroppen, den er så skide irriterende eller smart, at den lærer hurtigere at rydde nogle rytmer og kende, ikke? Så for at blive bedre, skal du hele tiden ud og finde nogle nye udfordringer, som stresser kroppen på en positiv måde, for at du kan udvikle dig og blive bedre, når du når et vist niveau. Og det er jo det, jeg synes, der er lidt spændende, også når jeg er ude at cykle nogle gange. Bare prøve nogle nye intervaller af, end jeg plejer at køre. Og nogle gange gør det fuldstændig modsat af, hvad alle siger, man skal gøre. Fedt. Lasse, hvad med dig? Jeg synes, at i år, fordi det har været meget træning uden et decideret mål, har været rigtig svært. Jeg elsker at tage ud og træne, og jeg synes, det at komme ud af døren har langt hen ad vejen været nemt, men det her med, at der har manglet et mål, har gjort, at det for mig nogle gange har været rigtig svært at gå ud og presse mig selv rigtig meget, fordi at pointen på en eller anden måde har været forsvundet. Det synes jeg har været rigtig svært i år. Vi har selvfølgelig haft nogle cykelløb her senere på året, for mit vedkommende ikke særlig meget, men stadigvæk så synes jeg, at i år har været helt specielt, fordi at det meget har været, det har hele tiden været sådan en standby, hvor at planen er, at der måske er cykelløb om 14 dage, så vi skal være fit, men vi behøver måske ikke være helt i topform endnu. Og så den her 14-dages ligesom warning, der har været på løbene, den er bare hele tiden flyttet sig, så løbene har hele tiden været i princippet 14 dage væk, selvom at vi først skulle have endt med at køre cykelløb om 2 måneder. Så det har været meget holde sig på højt niveau, fordi at der er konkurrence lige om lidt, men også på en eller anden måde sådan undervejs mister modet og mister
hele pointen med at tage ud og træne, fordi målet hele tiden har flyttet sig. Ja. Ja, vildt nok. Ja, det må virkelig være frustrerende for jer. Det er det jo for alle, men især også for jer i sådan en tid, altså med corona. Ja, ja, det har været meget mærkeligt. Ja. Ja, det har været sindssygt, men det er ligesom, ja, det er ligesom Lasse siger også før, at det der med, at som var vores race også, vi troede jo også, altså de skulle nok komme, men så blev de rykket, og så blev EM aflyst, og VM blev, eller de blev rykket til september, det skulle have været i juni, og så kommer vi hen til juni, og så bliver det aflyst, men der er stadigvæk nogle små race, men det er sådan, det bliver hele tiden flyttet, men det var også sådan det, der holdt min motivation op, fordi så havde jeg, tænker, så har jeg god tid til at teste nogle nye ting af, i stedet for at jeg ved, at jeg skal være klar til at køre race om 3 uger, så kan jeg bare teste nogle nye ting af i træning og se, om jeg kan mærke en virkning på det. Men jeg vil også sige, at det var da sådan lidt en mistet motivation til sidst, hvor man tænker, at man kan sgu ikke blive ved med at dræbe sig selv hver dag i træning, for at skal være klar, og så er der bare ingenting. Fordi det er jo selvfølgelig også det, der lige giver det sidste kick. Altså, vi gør det her, fordi vi elsker at konkurrere, vi elsker at vinde. Vi gør det ikke bare, fordi vi er amatører, der synes, det er sjovt at køre et cykelløb eller køre et race. Vi skal jo ud, fordi at det er bare det fedeste at vinde. Det tror jeg i hvert fald, vi alle fire har til fælles, at vi smadrer os selv hver dag, fordi vi synes, det er sjovt. Ellers havde vi sgu nok ikke gjort. Nej. Jeg elsker at prøve at finde den fysiske grænse, men det har været på en eller anden måde lidt uden pointe i en periode nu her. Ja. For mig har det sværeste ved det jo også været, at da der så endelig begyndte at komme cykelløb, så løb jeg ind i en dum skade, hvor jeg også lige pludselig skulle til at finde mig i, at nu går vi i gang, men jeg har en begrænsning. Det var skide irriterende. Altså kan det være, altså det der med, at I lever i en sportsgren, hvor at alt afhænger, eller ikke alt, men det er bare, kan det være stressende nogle gange, det der med, at I skal træne op til en sports, altså en top præstation, ligesom du siger, så bliver du skadet nu. Kan det godt være sådan, altså hvordan er det at være i sådan en sports? Der er et pres hele tiden for, at man skal præstere, når der er cykelløb. Så efter lang tid, sådan ja, uvidshed om, hvornår vi skulle køre cykelløb, og så egentlig var vi, nu vidste vi, nu var der cykelløb lige pludselig, og så var jeg var ikke sådan 100% skadet fra start af, men jeg var stadigvæk i en position, hvor jeg ikke ville være 100%, når vi startede, så jeg ville egentlig gerne ud og træne 100% for at være klar, men min motivation gik endnu mere i stykker af, at når jeg tog ud og træne, så kunne jeg ikke gøre mit bedste. Jeg var nødt til, sådan, det bedste for mig var i princippet at køre en stille og rolig tur, men det bedste i forhold til at nå topform var at tage ud og køre alt, hvad man kunne. Og det kunne jeg bare ikke. Nej. Så det her med, at jeg ville gerne gøre mit bedste, men jeg måtte ikke rigtig gøre mit bedste, det var alt ødelæggende for min motivation. Det kan jeg godt forstå. Ja. Jamen altså, for mig ikke lige sådan i det her år kun, men generelt, som du snakkede om, Kasper, det er jo en lidt en hård, fin grænse. Især også, når jeg træner så mange timer, som jeg gør. Det er jo hårdt for grænser, om man bliver skadet eller ikke bliver skadet, men det er jo også, det kender du selv, du skal lige lave en forkert fodstilling i 2 sekunder, så, så er skaden der. men det er jo bare, også fordi jeg træner så meget, som jeg gør, så det er jo igen også alfa og omega, om man også igen får den rigtige kost eller den rigtige søvn, eller har du lige givet den for meget gas? Det har jeg også selv prøvet, hvor man er en pissegod bølge hen mod et ræs, hvor alt det bare kører sindssygt godt, men så er det også for det meste der, hvor skaderne kommer, fordi du bliver ved med at køre på den der bølge, i stedet for lige at huske, altså det er også lige vigtigt en gang imellem at tage et letpas, eller lige tage en dag, hvor, eller 2 dage, hvor det er lidt mere roligt, og det synes jeg er rigtig svært, for du kører på den der sindssygt fede bølge her. Kan du det, Camilla? Det bare, altså ligger det til dig? Kan du tage en stille og rolig dag? Det er ikke mit indtryk. Nej, jeg er ikke så god til det, vil jeg sige. Det er jeg virkelig, virkelig dårlig til. Det er også, ja, det er jo, ja, jeg synes jo bare, det er fedt, men jeg prøver især nu lige at begrænse det lidt, og så træne lidt mindre end før os. Men ja, jeg synes bare, det er,
jeg bliver sgu sur, hvis jeg ikke får lov til at træne en dag. Så er jeg bare ikke en særlig sød person at være sammen med. Så ja, det er derfor også et smil, så hvis jeg bare kunne lov til at træne. Jeg har også lige blevet cykel 3 timer, så det er noget, jeg lige inde her. I er for vilde, altså. Det er sgu dejligt. Der har I også været heldige under corona, at I faktisk har haft en sportslinje, jeg kunne løbe med at dyrke. Fordi jeg synes, altså, Kasper, mig som basketspiller og dig som håndboldspiller, har også været sådan lukket af, at man måtte ikke komme ind i hallerne. Altså sådan, ja. Så den der dårlige samvittighed over, at man faktisk ikke kunne træne, det synes jeg godt nok også har været svært at battle med i den her coronatid. Og så kan man selvfølgelig lave nogle andre ting. Man kan styrketræne, og man kan konditionstræne på alle mulige måder. Men det der med, at jamen, hallen var lukket, der var simpelthen ikke nogen mulighed. Og så, jamen, så kan man gå udenfor, men det er bare ikke det samme, hvis man er vant til at løbe rundt på et halvgulv. Jeg tror, Kasper og jeg, vi havnede ret hurtigt i samme situation, da det hele startede. Jeg sad i Girona i Spanien, 100 km nord for Kasper, der sad inde i Barcelona og i fuld lockdown. Så det var med at være kreativ om, hvad man lige kunne lave på gulvet derhjemme i et stykke tid. Men ret hurtigt fandt jeg ud af, at det ikke kunne... Både min kæreste og jeg, vi var ved at blive sindssyge. Mest min kæreste, som... bare gerne vil hjem til Danmark, fordi der kunne man lidt mere, og så var hun tættere på sin familie i en lidt usikker tid. Men ja, det var meget underligt lige pludselig at gå fra fuld træningstid på landevejen i Spanien til lige pludselig at være lukket ind i sit eget hjem. Det var virkelig underligt, det der med at bare altså, mærke en hel by bare lukke helt ned. Og det var, altså, Girona er jo også en del af Catalonien, men Barcelona er bare sådan en by, der er totalt afhængig af turister normalt, og vi har en lejlighed lige sådan en park, hvor der bare altid vælter mennesker forbi og sådan noget. Der var bare ingen. Altså, det var helt surrealistisk at bare kunne åbne vinduet, og så normalt en stor by, larm og sådan noget, og bare helt stille. Altså, det var virkelig, virkelig underligt. Så på det tidspunkt var jeg lige kommet tilbage fra en skade, og så jeg vidste, at jeg skulle have nogle ting til at ligesom at holde mig i gang rent fysisk, så jeg byggede bare et fitnesscenter derhjemme. Men det er sjovt altid at pigerne, Lasse, fordi jeg havde det egentlig okay med at være hjemme og så lave lidt, men pigerne, de, jeg ved ikke, I der Camilla, altså der er et eller andet med, at I skal ud efter et dag eller to, så bliver I sindssyge, hvis I er indenfor eller sådan noget. Jeg er helt enig. Jeg havde det egentlig fint nok med at være der. Jeg foreslog, at vi egentlig bare kunne prøve at sidde den ud, men det var ikke til debat efter. Jeg kender det som om, at vi har siddet i det samme hus eller sådan noget. Ja, det er i hvert fald ikke langt fra hinanden. Nej. Ej, jeg så også Stine, hun begyndte at løbe indenfor. Ja, men hun blev så sindssygt oven i hovedet, så der var det der Danmark løber, så hun synes lige pludselig, vi skulle løbe 5 kilometer indenfor i en stue lang, så ned til soveværelset og tilbage igen. Det var sådan noget, okay, ja. Vi gjorde det. Helt så tosset noget, vi ikke er blevet. Nej, det er jeg glad for. Nej, det tror jeg også, jeg var blevet. Jeg var også i Spanien, da det skete lockdown. Jeg var på Club La Santa, og så kom det lige fra den ene dag til den anden, nemlig, hvor de bare, så blev vi lukket inde på Club La Santa. Ja. Altså, så vi kunne få lov til at løbe på stadion, så hvis vi skulle løbe, så en dag løb vi også bare 1,5 time rundt om den der 400 meter, og vi blev sindssyge. Men det er jo ikke værre end at løbe på løbebånd, men det føles bare værre, synes jeg. Ja. Men vi blev så sendt hjem heldigvis, fordi det er de fleste danskere, der er dernede, ikke? Men jeg var satme også bare glad for, at jeg kunne komme hjem, for så kunne jeg stadigvæk løbe udenfor, jeg kunne cykle udenfor. Fitness var jo lukket, og svømmehallerne var lukket herhjemme, så jeg var egentlig glad nok for, at jeg ikke skulle svømme, fordi at, ja, det er jo sådan en, jeg synes, der er mest kedelig. Jeg tror, det er, fordi jeg er gammel svømmer, men det er bare fedt, nu har jeg mere tid til at cykle og koncentrere mig om det og løbe noget mere. Og det var jo bare, ja, super fedt, synes jeg altså. Ja. Så lavede jeg min eget lille fitnesscenter her. Det synes jeg, min kæreste også var lidt træls til sidst, fordi at han skulle arbejde hjemme, og så jeg kunne ikke lave en larm, altså, fordi jeg puster lidt, når jeg cykler indenfor. Så, ja. Det er sådan super så, jeg tror, at sidde sådan en online møde, og du bare igen. Larmer. Ja. Ja, jeg kan ikke bare gå ikke at sige noget, altså. Nej. Der er vi glad for at bo i Danmark. Jeg også laver sport. Ja, der var ikke nogen problemer der, Lasse. Ah, nej, lidt larm derhjemme og hjemmestyrkecenter, det var kun godt for os begge to. Ja. God kombi, må man sige. Ja. Fedt. Jamen, Ida, vi skal i gang med en quiz.
Ja, vi ville jo gerne slutte af med sådan en lille quiz, hvor vi lige kunne kaste jer op mod hinanden, nu når vi alle sammen er konkurrencemennesker. Så Lasse, I har jo begge to fået de samme tre spørgsmål. Så Lasse, nu får du lov til at først at prøve at gætte, hvad Camilla har svaret, og så vender vi den rundt bagefter. Så Lasse, hvad tror du Camillas idol var, da hun var yngre? Var det hendes storebror eller håndboldspiller Anja Andersen? Der må jeg gå med Anja Andersen. Ja. Camilla, hvad var din idol? Jeg havde faktisk ikke rigtig noget idol, da jeg var lille. Jeg synes, der var mange spændende ting. Altså, jeg synes, håndbold var spændende. Jeg synes, ishockey var spændende. Jeg synes, fodbold var spændende. Jeg synes bare generelt, sport var alt spændende. Men det var ikke, fordi jeg sådan havde en specifik personlig op. Jo, min storebror. Alt, hvad han gjorde, det skulle jeg også. Det var også derfor, jeg startede med at spille ishockey. Det var også derfor, jeg startede med at svømme, selvom jeg havde vandskræk. Så jeg må nok sige, at min storebror må have været mit idol. Ja, det er et godt svar. Jeg havde lidt forestillet mig, sådan en jernhård lady godt kunne være et idol for en hvilken som helst pige, ja, på vej frem i en sportsverden. Anja Andersen er heller ikke noget dumt ud, vil jeg sige. Nej, det var... Ja, det var hun. Hun er også en liga for sig selv. Jeg nåede at have hende som træner. Hun var sgu ret sej. Ja. Ja. Der er et spørgsmål mere, Ida. Yes. Lasse, hvad tror du, Camillas yndlingsholdsport er? Fodbold eller ishockey? Det må jo så blive ishockey. Det er den noget, jeg lige lurer. Ja. Der giver du ham lige hintet undervejs, Camilla. Det ja, jeg, godt. Jeg tænkte faktisk også lige på det, det var fandme dumt sagt, det der. Men nej, jeg er sgu ishockey-idol, altså det synes jeg bare den fedeste holdsport. Det er hårdt, det er kontant, det er... Ja, og der sker bare noget hele tiden på banen. Altså i forhold til fodbold, der kan du sidde og kigge på den bold, jeg ved ikke, hvor lang tid, der sker noget. Det samme også derfor er fedt med håndbold, ikke? Der sker virkelig noget hurtigt. Men fodbold, det har jeg sgu aldrig sådan rigtig været fan af. Især ikke nu, jeg synes, de der drenge, de piver mere og mere og mere, altså. Ja, tak, det er noteret. Jeg sender den videre til mine kammerater. Tak, Lasse. Et point til så har vi det sidste. Camillas favoritfilm, De Urørlige eller The Fast and the Furious? De Urørlige, det er en virkelig god film. Fast and Furious, det kan jeg ikke helt forestille mig. Nej, for rigtigt. Så skulle det være, fordi Fast and the Furious har inspireret Camilla til at bare træne mega hårdt hver dag. Ja, det går hurtigt. Der sker noget. Ja, det gør det. Det går virkelig hurtigt. Ja. Jamen, det er noteret 2 point til Lasse. God start, må man sige. Ja, nu er jeg under pres, ja. Jamen, det er jo det, Camilla. Er du klar til at gætte lidt om Lasse? Jeg er klar. Hvem var Lasses idol? Det er jo det samme spørgsmål. Var det Fabian Cancellara, eller var det Bjarne Riis? Fabian Cancellara. Det er rigtigt. Jeg tror, jeg er lidt for ung til at have Bjarne som store idol. Jeg var kun en lille purk, da han vandt turen. Men ja. Imens jeg synes, at cykling var interessant, der var det Fabian, der var den helt store kanon. Ja. Også en voldsom tempospecialist, må man sige. Ja, og han var i sandhed en maskine. Sådan. Jeg havde sådan lidt, hvis jeg ikke havde fået nogen svar, så havde jeg gættet på Lance. Eller med nogle muligheder, hvem de her idol havde været. Han var jo også et kæmpe navn dengang, indtil, ja, det er han jo stadigvæk bare på en anden måde nu. Ja, det var en vild dokumentar, der er om ham egentlig. Har I set den? Ja, den er mega fed, synes jeg. Altså, han er bare så iskold, altså, jeg synes, det er mega fedt. Ja, jeg synes, det er fedt, altså. Ja, fedt. Ja, jamen, så var han en kæmpe sportsmand. Ja. Det må man sige. Jamen Camilla, hvis Lasse skulle dyrke en holdsport, var det så håndbold eller basketball? Basketball. Ja, det er rigtigt. Bum bum. Jeg synes basketball er super fascinerende. Det er kæmpe høje mennesker, og spillet går så hurtigt. Nogle gange svært at forestille sig en 2 meter mand, han kan bevæge sig så hurtigt og samtidig være så præcis med en bold. Ja, det ser så elegant ud, når de står og skyder, altså. Ja,
Det har fascineret mig. Jeg har også lige siddet og set Netflix-serien med Michael Jordan, som bare gør det endnu mere interessant for mig, synes jeg. Ja. Er du tilfreds med at høre det i dag egentlig? Jeg skulle også lige sige, den er i hvert fald noteret også os to imellem den her. Det er sikkert. 1-0 til dig. Jamen, det var jo stærkt, Camilla. 2-2. Så skal vi jo se, om du kan nappe 3-3 her til sidst. Ja, nu kommer den svære. Mathis yndlingsserie. Er det Game of Thrones? Eller er det The Mandalorian? Nu kender jeg faktisk ikke The Mandalorian. Så er det jo rimelig svært. Der er jo sindssygt mange, der er fan af Game of Thrones. Men jeg tror mere, det er den der Mandalorian eller den der. Ja, den vinder du. Det er rigtigt. Ja. Jeg tror ikke, jeg har en decideret favorit. Det synes jeg er rigtig, rigtig svært at ligesom slå sig fast på en. Men lige nu har jeg brugt mange af mine lørdag morgener på at se The Mandalorian, når der kommer et nyt afsnit. Det er en Disney Plus-serie, så det er nok okay. Derfor, man ikke sådan lige kender den, som foregår i Star Wars-univers. Men jeg synes, den er meget spændende, og den er, hvis man kender bare en lille bitte smule til Star Wars, så er den nem at følge med i. Jeg har også lige fået Disney Plus faktisk fremragende. Jeg ved ikke lige, hvad der skete med lyden der. Men jeg har, det er fordi, nu er jeg jo skadet med knæet, så jeg har så meget fritid, så jeg har fundet sådan en liste med Marvel, Lasse. Jeg ved ikke, om du kender den, hvor man bare kan se. Jo. Ja. Man kan se den fra en ende af. Du er også gået i gang. Nej, det er næste punkt. Det må være noget, der skal ses i hvert fald. Sådan. Ej, det er fremragende. Jamen, så kom vi jo igennem, Ida. De var virkelig gode, vores gæster, må man sige. Virkelig. Vi har været ret spændte på at komme i gang, så det var virkelig fedt, at I ville være med. Selvfølgelig. Ja, tusind tak. Ja, det var en fornøjelse at få lov til at være med. Ja, det var mega sjovt, og mega sjovt at høre om, hvordan I træner, og om timing op til en toppræstation osv. Det var i hvert fald noget, jeg synes er mega fedt at vide, og det der med at høre nogen om andre sportsgrene, ikke kun håndbold eller basketball, men sådan nogen som jer, der bare er for vilde, altså. Vi har kæmpe respekt for jer, det I har opnået indtil nu, og synes, I er mega seje, altså. Det er virkelig... Fuldstændig. Fuldstændig. Jamen, lige måde kan vi, tror jeg kun, vi kan sige. Ja, tak. Fedt. Jamen, tak fordi I vil være med. Jo, selv tak. Tak fordi vi er med. Perfekt, vi ses. Hej. Hej. Hej.